Og jeg havde så pandehår, da jeg tog afsted. Nu, kom. Nej, det skal ikke spille. Det var ikke det, din hat. Gå nu. Der kommer altså en bil. Gå nu, der kommer en bil. Nej, rundt. Det er mig. Det er mig. Okay, til siden der kommer en bil. Silla, der kommer en bil. Silla. Du får aldrig nogen. Silla, du skal ringe hjem til din mormor. Silla, kan du lige gå til telefonboksen og ringe til din mormor nu? Der er ikke nogen telefon. Vi leger bare deraf. Kom. Der er ikke nogen telefon. Er der ikke nogen? Nej. Ej, hvor nederen. Er det dårligt? Ej, hvor er det klart. Heldigvis din egen telefon. Ej, hvor er du lækker, mand. Det har nærmest snottet mig på fingrene, mand. Sådan kan det at være mornalle. Ja. Du skal både tørre røv og savle støj. Sille, hold op med det der. Ej, Sille, nu stopper du. Det er kraftedeme klamt. Laura! La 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 la. Ja, der findes kun en pige, der er sej. Det er mig. Ej, det var snart. Det bliver bare ved med at være der. Hvad så? Hvordan, ja? Jeg mener ikke, at sige det hver gang, det samme, så siger du, kender du S? Ja.